Nej, jeg starter den. Det er mig, min video, ikke? Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har min fætter med, Keith. Ja, det er mig. Hej. I dag der skal vi lave en mød min fætter, det vil sige, at I skal lære min fætter at kende. Jeg ved godt, det er rimelig lang tid siden, at jeg har lavet sådan noget her, hvor I skal møde min familie og sådan noget. Og nu tænker jeg, at nu skal jeg lave en med min fætter og Keith, ja. Det er fucking akavet, det der. Så vi har selvfølgelig fået en hel masse spørgsmål, hvor vi ligesom sådan, ja, skal svare på dem og sådan noget. Så det er meget fedt. Er I klar alle sammen? Det her, det er en længeventet video, som I alle sammen har ventet. Nå, jeg tror, du er klar. Okay, første spørgsmål. Ej, nu gik den ud. Første spørgsmål. Er I fætre? Hvad er det dummeste, I har lavet sammen? Hvad fanden var det? Jeg lavede den her video. Hvem sagde det? Jeg kunne huske for mange år siden, hvor vi var på camping sammen i et eller andet sted. Det var også irrelevant. Irrelevant. Hedde det irrelevant? Ja. Hvad fanden kom. Så var der sådan en butik, og så mødte vi en eller anden dreng. Jeg ved ikke, hvem det var. Vi mødte ham bare, sådan en random dude, der bare kom. Og så sagde han sådan, åh, drengemand, inde i butikken der kan man sådan få gratis slik og sådan noget. Og vi var bare sådan, man, åh, vi var totalt broke på money der. Yeah. Vi var som små kids, der ikke havde nogen money og ingen arbejde og sådan noget. Så gik vi så ind i den her butik, og så gjorde vi sådan her. Sådan der. Det var bare en beskrivelse for, at vi bare nakkede en hel masse sådan, ikke? Og vi snakkede 5 tyggegummi eller sådan noget. Altså, nåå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  ja. Ja, det kan jeg altså ikke huske. Så kom vi hjem, og så gik der bare sådan en time eller sådan noget, så havde alle bare fundet ud af, at vi havde nakket det der tyggegummi. Det var overhovedet ikke diskret. Så var vi sådan, what the fuck, man? Vi troede, det var gratis og sådan noget. Vi var bare totalt blondiner, mand. Fattede ikke en skid. Hvem har mest swag? Hvis Morten skulle være noget fra en fantasifilm, for eksempel Ringes Herre, hvad skulle han så være? Jeg synes, det skulle være Yoda fra Yoda? Yoda fra Star Wars. Er det ikke den der grønne figur eller noget? I'm your ass, I see. This is the dark side. Sådan noget, den stil. Hvordan fanden kan du huske mig? Du finder ud af. Jeg tænkte lige, hvordan kan du sammenligne mig med sådan en, der siger sådan noget, der er sådan... Jeg tror, der skal være sådan en hest, sådan en ligegyldig hest, der bare står hen i hjørnet og sådan kommer forbi nogle gange sådan i filmen. Jeg får mad, når det passer mig, det er lige foran bordet på mig. Jeg kan bare stikke hovedet ned i jorden. Så ligger det. Det er dejligt. Mad, det er jo livet, som sagt. Hvad er det dummeste ved hinanden? Jo, du er dum. Det er bare dum i mig selv, eller hvad? Det dumme ved dig, det er, at når vi sover og sådan noget, så lige pludselig... Oh my god. Lige pludselig, så slår du bare en brud. God ej ej, mand. Det skulle sgu da dig, der gør det for helvede. Så er det bare f***ing tidligt om morgenen, den der brud. Det skulle da dig, der gør det. På klokken 8, så hvad f*** var det? Og så er vi bare sådan totalt vågen. Klokken 8 om morgenen. F***ing nederen, mand. Jeg tror, du har vågnet ved, ikke at lyden, men jeg tror, du har vågnet ved, at det bare stank så i lyden. Så er du bare sådan ud derfra, og så bare ind og finde en gasmask, og så bare ud af lyden. Hvem kan lave flest armbøjninger? Hvem af jer er hurtigst til at drikke et glas vand? F***ing hader vand, så vi tager mega lidt vand. Det er det mindste glas, jeg har. F***, jeg skal nyse. Jeg tror seriøst, jeg får f***ing ondt i maven, når jeg billeder det her. Vi dør bare kvalmølmølle, fordi det er vand. Det minder mig om sådan noget kvark toiletvand. Det ligner dig bare smeltet. What the f***? Klar. Men jeg skal lige sige noget. Jeg vil faktisk lige sige, at jeg sidder inde i min lejlighed. Det har jeg ikke engang nævnt. Nå. I får sådan en apartments-tur snart. Ellers så er den nede, det ved jeg ikke. 3, 2, 1 nu. Færdig. Hvad f*** laver du? Nå, vi siger bare, du er vand, jeg gider f*** ikke drikke med. Hvem kan lave det bedste rape face? Ej, det er f***. Nej, det er... Nej. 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 Jeg kan ikke finde ud af det der. What the f*** skete der der? Prøv lige at gøre det der igen, det der. Gæt jeres yndlingsmad og farve. Okay, hvad er min yndlingsmad? Pizza. Rigtigt. Hvad er min yndlingsfarve? Grøn. Grøn? Jeg har ikke nogen. F***, man. Så kan jeg jo ikke engang gætte det. Nej. Hvad er min yndlingssukkerfarve? Jeg har ikke nogen.
Din yndlingsmad. Ja, lidt. Hvor fanden skulle jeg byde det fra? Hvis jeg skulle gætte, så ville jeg gætte på sådan levende larver eller sådan noget. Sådan noget totalt f***et. Jeg tør ikke engang røde krabbe. Fanden skulle jeg spise larver? Hvorfor kan jeg ikke røre en krabbe? Hvad er din yndlingsmad så? Sugarpops. Sugarpops? Din yndlingsfarve? Det ved du godt. Gør det? Det er nok noget af det nemmeste med f***ing kit i hele verden. Hvis du ikke kan så ved jeg ikke, skulle jeg vide, hvad din yndlingsfarve er, Jarne? Fordi ikke... den er så nem. Jeg har ikke ligefrem spurgt dig nogensinde, agtig. Nej, men du ved det inderst inden. Er det blå? Ja, se! Bang! Hvordan ved jeg det? Hvorfor? Fordi det er blå, alle kan lide. Dans en dans. Beskriv Morten med en hvad f*** hedder det der? Omiji? Jeg tror det er faktisk... Omiji, det er sådan en smiley eller sådan noget, er det ikke? Det er en smiley. Hvilken smiley vil du beskrive mig med? Det er lidt svært at forklare, men det er den der... Brillerne og så fortænderne ude. Du har nogle briller derude. Så derfor så er jeg bare ham. Og så har du også nogle gode fortænder. Ja. Hvis jeg skal beskrive dig med en emoji, så er det den her. Det er en lort. Lav et håndtegn. Hej. Nå venner, det var den video. Jeg håber virkelig, I kunne lide videoen. Tak til min fætter. Kald mig bare Keith Igorse. Som var med i videoen. Jeg håber, du kunne lide det. Ja, det var f***ing hyggeligt. Ja. Smid et like, hvis I gerne vil sprede noget positiv energi. Husk at følge mig på Insta og alle mine second channels og sådan noget pis der. Alt ligger i beskrivelsen, så gå down der. Vi ses i min næste video. Tak fordi I så med. Hej!